Så lige fræst forejeren her ved min pilemark med tandfræser. Og vi har givet lidt husdyrgødning. Så der er noget brug af. Og så skal jeg til at prøve noget her. Vildplejeren DK, de har været så flink. Jeg har købt en blanding, efterårsblanding ved dem her. Så har de sendt et kilo utopia med. Som jeg vil prøve at så her. Det er ikke en plante, jeg har prøvet før, men det skal der testes, når de sender et kilo med, jeg kunne prøve. Så nu ser vi, om det bliver noget for vildt her i efteråret. Så, men nu får det lige en gang fræsning, og så sår vi det ud, eller så er det ud, så ser vi, hvad der sker.